Vigtigt, man holder rigtigt på blyanten. Og enten så skal man vælge en sekskantet blyant, eller også så skal man vælge en trekantet blyant. Fordi så ens fingre, de laver nemlig sådan en fin lille trekant, når man holder, og så er det let at holde på blyanten. Man griber fat om blyanten på denne her måde, og man skal ikke holde for hårdt, men hvis man holder med de her 3 fingre, så kan man let bevæge sin hånd frem og tilbage. Nej, nu fik du hele armen med ind. Ja. Hvad hedder det? Og så skal man huske, at man altid skal skrive bogstaverne oppefra. Hvis jeg skal skrive et A, starter jeg her. Så skriver jeg rundt og lige ned. Rundt og lige ned. Sådan ser et A ud. Når jeg skal skrive et B, så starter jeg oppefra. Ned, op, rundt. Ned, op, rundt. Når jeg skal skrive et F, for eksempel, oppefra, krog, ned, og en lille streg på tværs. En gang til. Streg oppefra, og en lille streg på tværs.